Thomas, baseball, er du klar? Okay. Film. Du lader det komme op. Hey. Gik de bare af hinanden, og der skete ikke en skid med dem? De er nødt til at gøre det en gang, så. Ja, vi tager den her. Hvad er det? Kast den op mod æg. Nej! For helvede! Her står jeg. Så er jeg så lagt. Prøv lige vand. Du kan starte med at vise op. Kast den igen. Nå, der er en way. Hvor er det? Det var... Det startede bare. Jeg vil spille mælk næste år. Jeg vil gerne spille mælk.